Ali versus Foreman. Tom versus Jerry. Tyson versus Nielsen. Rucknos versus Steinmetz. Mine damer og herrer, let's get ready to rumble. Jeg vil godt være Tyson. jeg tror faktisk, du var ved at hugge min intro, Søren, da du stod sådan her. Fordi jeg vil meget gerne sige, godmorgen. Så ved jeg, det går godt. Det der intern, jeg tror ikke, du var noget. Nej, jeg var ikke noget. Nej. Så den må du høre om bagefter. Nå, jeg gerne. Men, velkommen til, og vi har glædet os meget, tror jeg, når jeg taler på begge vegne. Så, jeg skal nok gå herover. Jeg hedder Jacob, og nej, du vil starte. Ja, det vil jeg da gerne. Og tak fordi jeg måtte komme. Jeg hedder Leif. Jeg er anæstesiolog og præhospital akutlæge. Og vi har fået lov til at komme her og prøve at sætte fokus på nogle af de artikler, der er kommet med fokus på critical care og tilstødende emner. Og det er selvfølgelig en fuldstændig umulig opgave at finde de vigtigste artikler. Så vi har taget nogle artikler, der omhandler nogle emner, vi synes er vigtige, og nogle temaer, som er sådan måske lidt bredere end bare det, den enkelte artikel tager op. Jeg vil starte med at fortælle en historie. Åh nej, tænker jeg så. Ikke endnu en. Men det gør jeg. En søndag morgen, en 82-årig herre, der går ned ad trappen, som man har gjort tusindvis af gange før for at lukke hunden ud, af en eller anden mystisk årsag, så overser han det nederste trin, falder direkte ned på røven og slår sig. Ikke så noget voldsomt, han har ikke været bevidstløs eller noget, men det går ondt i lænden og nederst i ryggen, så ondt, så konen ikke rigtig kan hjælpe ham med at komme op. De ringer efter en ambulance. De gode kolleger kommer derud og finder fuldstændig det samme. En 82-årig velbevaret herre, ABC, fuldstændig upåvirket, en lille smule forvirret, men han har ondt nedertil i ryggen, hen over bækkenet. Han kommer ind på det her nye, fine sygehus. Og der finder man også det samme. En ældre ABC, upåvirket herre, GCS 15, smerter de før omtalte steder. De her ting, det gør, at man CT-scanner hans lumbale kolumne og bækken, hvor man finder en fraktur af halebenet. Lyder jo ikke så voldsomt. Men det gør ondt, og de har lidt svært ved at ligesom se, hvordan de her to ældre mennesker de skal kunne klare sig hjemme sådan en søndag eftermiddag, så han bliver indlagt i akutafdelingen, i hvert fald til dagen efter. 6 timer senere finder sygeplejersken ham liggende i sengen med snorkende vejrtrækning, overfladisk insufficient respiration. Hans puls og blodtryk er sådan set uændret, men hans GCS er faldet til 7. Hans pupiller er ens og normalt lysreagerende. Han får lavet et akutkald, der kommer nogen ud og får ham bedøvet og intuberet. Han bliver CT-scannet, og han har et subduralt hematom. Så tænker man, hvad sker der her? Har vi overset et eller andet? Man gennemgår ham igen. Der er ingen tegn på, at han skulle være kommet til skade på anden måde, end at falde ned på halen. Det er ikke noget tegn på, at han skulle have slået hovedet. Han bliver opereret for det her subduralt hematom. Kommer på intensiv efterfølgende, det har en elendig prognose, når man er så relativt op i årene. Jeg har faktisk ikke fulgt op på ham, men han lå der på intensivafdelingen de der 2-3 dage efter også. Så hvad er der foregået? Jamen han er 82. Når man er 82, så er hjernen en lille smule mindre, end den var, da man var 25. Og blodet fra hjernen, der skal tilbage til resten af systemet, går igennem nogle vener, som sidder fast, både på indersiden af dura og på oversiden af cortex. Når hjernen krymper, så bliver den afstand større. Når han så falder ned på rumpen, så det han får, det er en decelerationsskade, som trækker de her vener i stykker. Venerne er også mere sprøde, når man er 82, og det er det, der er problemet. 82-årige er ikke bare gamle voksne. De er anderledes fysiologisk, anatomisk. Eller meget gamle børn.
Alle meget gamle børn, ja. Det her billede af, at gamle, ældre, voksne ikke bare er anatomisk ens, som de var, da de var 20 eller 60. Det er der også andre, der har set. Det gjorde for eksempel, at vores kolleger over i Air Ambulance Cancer Sussex i England, de undrede sig over, at de synes, de så patienter, som de kom ud til, som ikke havde været udsat for særlig alvorlig traume, men de var dele med syge, og de havde brug for mange avancerede præhospitale interventioner, så de besluttede sig for at kigge lidt mere systematisk på det, så de lavede et databasestudie på alle deres traumepatienter over 65. I den periode så de ca. 7.000 patienter, og af dem var der lige omkring 1.300, der opfyldte kriterierne. En tredjedel af dem blev de sendt primært på, og to tredjedele fik de først turen efter, de havde flere oplysninger fra stedet. Det vil sige, kun en tredjedel af dem, hvor det viste sig, at de havde brug for HEMS, blev fanget af dispatchkriterierne. To tredjedele var der først, da der var nogen, der begyndte at grave mere i det, at HEMS fik turen. Deres konklusion det er, at ældre tarmpatienter, de kommer overraskende meget til skade ved tilsyneladende ubetydelig eller mindre energi. Mange af dem opfylder ikke kriterierne for HEMS dispatch, og de kræver overraskende tit avancerede interventioner, transfusioner, generelle anestesi, den slags. Tror vi så på det? Ja, det er et spørgsmål tit om ekstern og intern validitet. Den interne validitet her, synes jeg, det er svært at sætte en finger på. Studiet omfatter stort set alle deres patienter i deres database. Der er mange patienter. Det er systematisk gjort op, og den måde, de dispatcher deres HEMS-tjeneste på, er meget systematisk. Så at det ser sådan der ud i deres tjeneste, det tror jeg ikke, man ligesom kan stille spørgsmålstegn ved. Noget andet er jo så sætte ud sådan her hos os, eller i andre tjenester. Det er den eksterne validitet. Jeg ved ikke, hvad du tænker om det her. Jo, men det, jeg synes, der er så fedt, jeg synes faktisk, det er jo fokus på de gamle, jeg skulle til at sige de gamle røvhuller, fordi der er jo helt klart et moment af, når man kører ud med ambulancen eller med helikopteren til en eller anden 92-årig plejehjemsbeboer, der er godt dement, der har hjertestop, så tænker man virkelig, at man spilder tid nogle gange. Men samtidig synes jeg også, der er noget hykleri i, at det geriatriske fag, det er jo ikke særlig sexet. Læg mærke til, at jeg sagde fag, ikke bare ældre. Så, men der bliver brugt meget krudt på det geriatriske fag. Altså inden for akutmedicin, så bruger vi ekstremt meget krudt på at redde de der børn. Og når man opgør dem, der dør hver måned eller hvert år på et traumacenter, så er det bare alle sammen gamle, der er faldet en halv meter og slået hovedet, og det er bare aldrig børn. Men vi bruger ekstremt meget krudt på at og snakke om de der børn. Vi kan også høre, når vi snakker om psykologen, så hører vi, hvor traumatisk det er med det der barn. Men det er jo meget sjældent, vi sidder og debriefer med den der gamle mand på 88 år, som netop faldt det der ene trin. Og det er sgu det, det er jo dem, vi kan redde. Det er der, hvor der er room for improvement, for at sige det på tysk. Så det kan jeg rigtig godt lide. Og det er der jo andre kolleger, der har fundet ud af, at der faktisk er grund til at kigge specielt på de her patienter. Der er masser af systemer rundt om i verden, hvor man har lavet særlige triage-værktøj for at fange traumepatienter over 65 år, hvor kriterierne bare er anderledes, og hvor man forsøger at tage hensyn til, at de har en anden fysiologi og en anden anatomi end de yngre. Og det kunne man jo overveje. Jeg ved ikke, om der er nogen her, der arbejder et sted, hvor man har en særlig visitationsretningslinje for traumepatienter over 65. Vi har ikke i hvert fald. Jeg ved ikke, om der er nogen her, der måler på, hvordan det går specifikt traumepatienter over 65. Hvor gode er vi til det? Betyder det noget, at vi måske ikke fanger dem alle sammen? Og hvis vi ikke gør det, hvorfor egentlig ikke? Det kan jeg jo lige tænke over. Ja. Men jeg tror, at det hænger sammen med det der med, at det er sådan lidt usexy, det der geriatri, i hvert fald for os, der godt kan blive akut
Men igen, det er bare, det studerer, der er noget at hente, tror jeg. Så det er rigtig godt, du tager det op. Det her, det er et billede af døren til mit og Dans kontor, og der er jeg, Danisto. Hallo. Du får lidt nær. Er det okay, eller hvad? Jeg er ligeglad. Bare det virker. Der er ikke noget krudt i den. Er der krudt i den? Yes. Giv mig et A. Nå, fedt. Hvad kommer så? Nej, det jeg vil sige, det er, at det her det billede er ind til det kontor, hvor jeg sidder sammen med Dan Isby. Dan og jeg, vi sidder, når vi er på kontor sammen, så sidder vi og harcelerer over hele verden, stort set. 90% af tiden, så tager vi fuldstændig fejl. Men 10% af tiden, så tror jeg også, at vi har fanget en pointe. Men det er ikke det der åbne kontor, der er lige ude ved siden af, det har de ikke opfattet. Så nogle gange så kommer de ind og lukker døren ind til vores kontor, fordi vi snakker, så de kan få ro ude på deres fælles kontor. Men pointen med det, og det er den næste artikel, som jeg vil snakke om, det er, at jeg tror nogle gange, der er brug for de der to fra Muppet Show. Fordi jeg mener, vi har selv hængt den her plakat op, så vi er ikke helt uden selverkendelse. Vi ved godt, vi er de to sure gamle, men nogle gange så kan de også godt have en pointe, de der to sure gamle. Det vi skal snakke om, det er de kolde døde, eller de kolde nærdøde. Det er hypotermibehandling i forbindelse med hjertestop. Hjertestop uden for hospital. Og hvorfor nu det? Det er fordi, der er blevet lavet to artikler, som blev publiceret i 2002 i New England Journal of Medicine. Det er jo det hotteste, man kan komme inden for faglitteratur, inden for den kliniske hverdag i hvert fald. Eller det koldeste. Ja, det koldeste er jo fair nok, point taken. Det ene studie, det var en førsteforfatter, der hed Bernard fra Australien. Det var et randomiseret studie af kun 77 patienter, hvor de randomiserede halvdelen til at få 33 graders køling efter hjertestop, og den anden halvdel til at få normotermi. Og de fandt, at dem, der blev kølet den halvdel, de havde lige afret et signifikant bedre outcome ved udskrivelse. Det andet studie, der blev publiceret samme år, det var et europæisk studie fra Østrig, hovedforfatteren kom fra, og det var 273 patienter, hvor de randomiserede den ene halvdel til 32-34 grader, og den anden halvdel til normotermi. Og der fandt de også en signifikant bedre neurologisk outcome 6 måneder efter udskrivelsen. Men de her to studier, der var mange ting, man kunne anfægte ved dem. Der blev skrevet dels nogle læserbrev, hvor folk stillede spørgsmålstegn ved, om de var godt nok matchet, og hvordan var enrolleringsprocessen egentlig, og fik de nu samme behandling fra set hypotermi osv. Det, der var interessant, synes jeg, det var, at det ene HAGA-studiet, det blev faktisk stoppet præliminært, altså det blev stoppet før tid, fordi de løb dels tør for funding, og fordi de sagde, at inklusionsraten den var for lav. Men det andet studie af Bernard der i Australien, det var faktisk stoppet et år før. Så opgjorde de data, og så var det ikke signifikant, men de sagde, at der var en trend imod det ene. Så fortsatte de lige et år ekstra, for lige at gøre det signifikant. Og det var jo også kun lige afret signifikant, og jeg har faktisk lige været inde på en hjemmeside, hvor man kan undersøge det der signifikant. Jeg ved godt, p-værdier, de er lidt på vej ud. Det er ikke særlig moderne, i hvert fald for epidemiologer. Men ikke desto mindre, så hvis man undersøger de tal på de 77 patienter, hvordan de fordeler sig, så i det, der hedder Fisher's Exact Test, som er den mest robuste test, der er det ikke signifikant. En anden key-anden test med Yates korrektion, der er det heller ikke signifikant. Men surprise, den test, de brugte, som er den mindst robuste, der var det lige afret signifikant, og det er det resultat, som de præsenterer her. Så det er man sgu ikke imponeret over. Men man kan også undersøge det på en anden måde ved det, der hedder en fragilitetsindeks. Det siger noget om, hvor mange patienter, der skulle have flyttet gruppe, for at noget bliver insignifikant. Og her der er det faktisk 0 patienter, der skulle have gået fra den ene patientgruppe til den anden, fordi det var egentlig ikke signifikant. Det vil sige, at det er det mindst robuste resultat, man kan få. Der er ikke nogen forskel på de der to grupper. Det andet studie,
hvis man laver fragilitetsindekset på det, så er det kun 5 patienter, der skulle skifte gruppe fra den ene gruppe til den anden, for at det ikke ville være signifikant. Og det synes jeg er vildt. Det er snart 20 år siden, det er 19 år siden, at vi har, haft en behandling på baggrund af de to studier. Det er 5 patienter, der skulle have været i en anden gruppe, det drejede sig om. For vi har brugt kræfter på at kæmpe imod det her, fordi måske er det ikke så effektivt, som man sagde. Der var nogle skandinaver, ledt af en svensker, Niklas Nielsen, men også nogle her fra Danmark, der har været med til at lave et studie, der blev publiceret i 2013, der hed TTM-studiet. Og der, fordi det var skrevet ind i guidelines, så turde man ikke have en kontrolgruppe, der hed normotami. Så turde man kun give dem den mindst mulige hypotami, fordi det stod jo i guidelines. Så derfor så er den ene gruppe, den var 33 grader, og den anden gruppe, den var 36 grader, fordi det var sådan lidt hypotami, men alligevel noget, der lugtede lidt af normotami. Det viste ingen forskel overhovedet. Der var ingen forskel i mortalitet eller neurologisk outcome. Og det var cirka 1000 patienter, der blev undersøgt her. Blev guidelines så lavet om? Nej, det gjorde de ikke. Husk nu på, de to studier sammenlagt der i 2002, der fik ændret guidelines, det var kun lidt over 300 patienter. Her er der så 1000 patienter, der ikke viser nogen forskel, men man fastholder det i guidelines. Hvad så? Så er det er jo, jeg står selvfølgelig ikke her med et nyt studie fra 2013. Jeg står selvfølgelig her med et endnu nyere studie fra i år 2021, Stjernen for i aften. Og det er den samme gruppe. Men fordi de kunne ligesom se, at det blev ikke ændret i guidelines, og de vidste jo også godt, at den der kontrolgruppe, det var jo ikke rigtig normotami. Så de vidste, at der blev nødt til at laves et nyt studie. Det skal være dobbelt så stort. Så det var 1900 patienter. Og der testede man så 33 grader, som der står i guidelines, mod normotami, som er defineret som 37,8 grader. Det vil sige, man gjorde ikke noget, hvis de holdt sig i kontrolgruppen på 37,7 grader, men lige snart de kom over 37,8, så begyndte man at køle dem. Så det, man lavede kun køling, hvis de fik hypertermi, altså blev febrile. Og det gjorde faktisk lidt over halvdelen. Så de har egentlig fået en eller anden form for køling. Men der viste heller ingen forskel. I de her 1900 patienter, der er ingen forskel i mortalitet. Der er ingen forskel, uanset hvilken gruppe man kigger i. Kig ned over hypotermi. Bedre, nu skal jeg se, om jeg kan pege her. Det her, det er uanset hvilken gruppe man tilhører, eller hvilken subgruppe man tilhører, så er der ikke noget tegn på forbedret overlevelse ved hypotermi. Og der er heller ikke nogen tegn på forbedret modified ranking scale, som er sådan noget med cerebral funktion. Så der er ikke en skid at komme efter. Nu er der randomiseret 3.000 patienter i de to studier, og der er ikke noget at komme efter. Så kan man jo så spørge sig selv, om hypotermidiskussionen så er slut. I min verden burde den jo være det, men det er den ikke. Så nu ved man jo stadig ikke, om 33 grader er lige så godt, som at fuldstændig lade stå til. Fordi husk nu på, den der kontrolgruppe, der lige er i det seneste studie her, der begyndte man at køle lige snart temperaturen røg over 37,8. Så nu skal vi jo nok have lavet et nyt og endnu større studie for at få det vendt tilbage. Og det bringer mig bare frem til billedet på døren ind til kontoret. Jeg mener, der manglede de to fra Muppet Show der i 2002, som havde snakket om, hvor pure elendigt det der var, de der to studier, og hvor meget lidt robust det egentlig var. Så vi skal passe på nogle gange ikke at falde for de der nye ting, og vi har set det mange gange i vores liv. Vi så det med Novo 7, vi blev alle sammen fuldstændig vilde med det. Vi så det måske også lidt med mekanisk hjertemassage. Jeg var i hvert fald med til det, og tænkte, hold da op, hvor de overlever. Men det blev indført i vores organisation samtidig med de nye guidelines. Det, der reddede den, det var, at man gik fra 15.2 til 30.2. Det kostede 0 og en prutskid. Men der blev også indført det der autopuls samtidig, så tænkte vi, vi tillagde det der instrument der. Så vi skal passe på, når der kommer nogle ting, nogle nye ting, at vi ikke falder for det der, og vi måske skal sidde lidt tilbagelænet og tænke, ah, kan det nu også passe det der, for at sige det, på det, hvor du kommer fra. Djævløn. Det virker ved dig, som ja, man siger. Ja, det virker ved mig, ja.
Bare en kommentar til det der studie der. Jeg hørte en podcast med netop Benar som gæst. Og han mener jo, at konklusionen af det her bør være ikke flere studier, pillet ud af guidelines, slutfærdigt. Og det var det, der fik mig til at tænke på, at du siger det der med, at man indførte eller begyndte at bruge mekaniske hjertemassagemaskiner, samtidig med, at man ændrede guidelines. Bernard, han har en teori om, at noget af forklaringen på, at de finder en grænsesignifikant, eller signifikant, hvordan man nu vil vælge at tolke det, effekt af køling, det, og man ikke finder den nu, det er fordi, det ene studie er udført på patienter, der har fået mindre optimal genoplivning, mens man er blevet klogere på, hvordan det skal udføres, og derfor får man nu mindre syge hjerner ind, og de mindre syge hjerner, de behøver ikke at blive kølet. Jeg ved ikke, om det passer, men det er hans bud på det i hvert fald. Nå, men jeg vil også tilbage i tiden så. 10 år. For 10 år siden, der publicerede Tim Cook og hans gruppe data fra NAP4. Det er sådan et National Audit Project fra Storbritannien, hvor de kigger på alle mulige former for komplikationer efter anæstesi. Fokus for NAP4, det var luftvejshåndtering, og NAP4 del 2, som det her det handler om, kan se der, det handler om komplikationer efter luftvejshåndtering på intensivafdelinger og i akutafdelingerne. Så det er luftvejshåndtering uden for der anæstesiologer, som også har vores allermest happy place, nemlig på operationsgang. I den her studie der fandt de ud af, at manglende eller forkert tolkning af kapnografi, altså måling af entidal CO2, førte til 74% af tilfældene, hvor patienten døde eller fik svær neurologisk skade som følge af luftvejshåndteringen. Så i 74% af tilfældene, hvor luftvejshåndteringen gik galt, patienten døde eller fik svær neurologisk skade, der skyldtes, eller i hvert fald medvirkende årsag til det, var manglende eller forkert tolkning af kapnografi. Så får man jo lyst til at sige sådan der. Men 10 år er jo lang tid. Så vi er jo blevet meget klogere på de år. Det er meget bedre nu. Der er jo ingen, der kunne finde på at foretage luftvejshåndtering eller indlede anæstesi, uden at have adgang til kapnografi. Vel? Det tænkte de nok også dem her. Forfatterne til et kæmpe stort nylig publiceret i JAMA. Det er næsten lige så pænt og godt et tidsskrift som New England. Hvor de lavede et internationalt multicenter prospektiv studie med patienter fra Italien, USA, Storbritannien, Sverige, Schweiz, Frankrig, Tyskland, Australien, altså bredt fordelt ud over nærmest hele verden. Og de undersøgt indlagte, voksne, intubationskrævende patienter med livstruende A, B, C eller D-problem. Så kritisk syge patienter, der havde brug for at blive bedøvet og intuberet, mens de var indlagt. Dem kiggede man på, hvordan gik det med dem, hvad var komplikationsraten, hvor gode var vi til at udføre de her luftvejshåndteringer. Deres endepunkter, det var dels forekomsten af alvorlige adverse events. Og det er ikke så noget med, at jamen, så var saturationen kortvarig under 94, eller blodtrykket var i et cyklus på 2 minutter under 100 systolisk. Nej, det er saturation under 80 i mere end 3 minutter. Det er systolisk blodtryk under 60, svær bradykardi eller hjertestop. Det er nogle komplikationer, der virkelig batter. Og de her komplikationer skulle selvfølgelig være relateret til den her luftvejshåndtering. Og man kiggede også på, hvor mange af de her patienter døde eller var levende efter 28 dage. Hvad fandt de så? Jamen, de inkluderede ca. 3.000 patienter fra alle de her forskellige lande, flere kontinenter. 45,2% af de her patienter blev udsat for mindst en alvorlig adverse event relateret til deres luftvejshåndtering.
Jo, de er kritisk syge. De har et livstruende ABCD-problem, det ved jeg godt. Men det laver ikke om på, at i 45% af tilfældene, der gør det, vi gør ved dem, at det bliver måske kun kortvarigt, men måske også langvarigt værre. Deres first pass success rate, altså i andelen af patienter, hvor det lykkes at få tuben ned imellem stemmelæberne og få den koffet op, første gang man kigger ned, den var 80%. Det er sådan nogle tal, så hvis det var fra vores hemstjeneste, så ville jeg gå grædende i seng. First pass success rate på kritisk syge patienter, på de tjenester, præhospitalt, der har rapporteret de bedste tal i hele verden, det er sådan noget som Finnhems for eksempel, der er first pass success rate 98%, og det er præhospitalt på et fuldstændig uselekteret materiale. Her var men Leif, går du grædende i seng? Det synes jeg ikke, vi har hørt om. Nej. Nå, det gør du. Okay. Det gør jeg ikke. Fordi jeg ved, den er højere i vores. Så kan man så sige, hvor høj er den? Ja, det kommer an på, hvilke år man kigger på, men et eller andet sted mellem 94% og 96%. Betyder first pass success rate sådan noget? Kan det ikke være lige meget, om man skal have 2 eller 3 forsøg? Nej, det kan ikke være lige meget. For hvis du lykkes første gang, så er din forekomst af alvorlige komplikationer i det her studie 43%. Mens hvis du skal have 2 forsøg på at få tuben i det rigtige hul, så er komplikationsraten 51%. En komplikationsrate på 43, når man lykkes første gang, det er også fuldstændig vildt. For akutlægebilerne i Region Midtjylland, der er komplikationsraten, hvis man lykkes første gang, 11%. Og den stiger til ca. 40%, hvis man skal have 2 forsøg. Og hvad der er endnu værre, de anvendte kun antidal CO2. Det her det er det nye studie. De anvendte kun antidal CO2 som tubekontrol i 34,5% af tilfældene. Jeg siger igen. Men tror vi så på det? Tror vi så på det? Altså, intern validitet, synes jeg, det er meget svært at ligesom sige noget til, fordi det er et kæmpe studie. 3.000 patienter, mange lande, mange forskellige tjenester, hospitaler, der fungerer meget forskelligt, nogle private, nogle offentlige, bemandet på forskellige måder, men når man slår dem sammen, så tror jeg, som gruppe, så må man sige, hvis man laver luftvejshåndtering på de her kritisk syge patienter på nogle af de her centre, så er det nok sådan her, det ser ud. Problemet er jo så, tror vi så, det er sådan hos os? Tror vi på, at vi i Skandinavien for eksempel er lige så ringe til det, undskyld jeg siger det, som det, de har rapporteret her? Det er den eksterne validitet. Så er der alt det her med bias og sådan noget. Det er jo ikke hverken randomiseret eller kontrolleret eller noget. Det er jo databasestudie eller en kohortestudie. Det her det er dog prospektivt, og der er mange patienter. Men ja. Hvis man ikke tror, at det forholder sig sådan i vores studie, eller at det kunne forholde sig sådan, hvis man tror, at vi er meget bedre, så burde man jo kunne svare på det her, om man kender first pass success rate, der hvor man arbejder. Om man kender komplikationsraten, relateret til avanceret luftvejshåndtering på intensivafdelingerne, eller i akutafdelingen på det sygehus, hvor man arbejder, eller i den præhospitale tjeneste, man arbejder for den sags skyld. Mig bekendt er det aldrig publiceret fra et skandinavisk hospital. Hvordan kan det være? Og endnu værre, er det nogen af jer, der arbejder i et system, en afdeling på et sygehus, hvor I kan sandsynliggøre, at I anvender antidal CO2 til alle intubationer? Hvis I ikke kan det, det er inklusive vores eget hospital derover på Tysklands Odde. Vi kan heller ikke bevise, sandsynliggøre, at vi anvender antidal CO2 til alle. Vi har det på alle anestesiapparater, på alle akutvogne. Intensivafdelingerne, det er måske en anden snak. Men hvorfor? Hvorfor måler vi ikke på det her? Hvorfor gør vi det ikke op?
Hvorfor er vi så uvidende? Ja, altså vi har også sige, at de steder, hvor man... Så der er jo lavet undersøgelser, hvor at det er bedre first pass success rate. Men mange af de der studier, der er det jo selvrapporteret. Altså der bliver man jo spurgt bagefter, synes du selv, du var ret fed? Og så er der jo mange, der nok synes, de er ret fede. Eller ligesom kirurgen siger, det er meget, meget nemt, det tager bare en halv time, og så står man der 3 timer senere og tænker, det er jo fandme en lang halv time. Så det er jo det, der er problemet i mange af studierne. Ja. Men det er så den ene ting. Den anden ting er, vi så jo også en video fra, og der må jeg bliver nødt til at gå til dig, fordi jeg er ikke altid enig i det. Det bliver vi nødt til at lege, men det er jeg måske heller ikke helt ærligt. Vi så en video, hvor Per Bredmose fra Norsk Luftambulance siger, at vi skal have mere fokus på skadestedstiden, når det er præhospitalet. Og det, vi skal jo også have fokus nogle gange på tiden inde på hospitalet, men vi skal også passe på med alle de der... hvis vi ser en artikel af ting, der går galt, at vi så bagefter laver nogle alenlange checklister, og tiden går, og vi prøver at passe på den der sjældne ting, men spilder 99% af patienternes tid for at redde den ene. Og der, jeg synes, det er tvirket svært. Vi skal passe på, at det hele ikke går op i check, før vi overhovedet får lov at lave noget. Men samtidig skal vi også prøve, at det ikke bliver alt for korporagtigt. Fordi jeg ved, er det ikke rigtigt, du er fortaler for rimelig meget for checkliste? Nu smiler du, men mener du ikke det? Både ja og nej. Jeg tror, du får svært ved at vise, at man spiller patientens tid ved at anvende kapnografi for at bekræfte, at tuben ligger rigtigt. Det er det ene. Det andet, det er, at hvis man har en checkliste, eller en standard operating procedure, der koster patienterne tid, så har man den forkerte checkliste og den forkerte SOP, så er den ikke tilpasset den tjeneste, man arbejder i. Jeg har lavet mange fuck-ups med checklister, der har været for lange og for besværlige og for uhåndterlige. Men det er jo også et udtryk for, at tjenesterne udvikler sig. Og det vigtigste med en sikkerhedscheckliste, som det jo er her, hvis man skulle bruge det som en metode for at gøre det her bedre. Det er ikke sikkert, at man skal det, men hvis man vælger at implementere en checkliste, så skal det jo være en checkliste, der er skræddersyet til det system, den afdeling, den tjeneste, man arbejder i. Det skal jo ikke være noget generisk, man hugger ud på nettet et eller andet sted, fordi så er det ingen, der gider at bruge det, for det passer ikke til sådan, som vi arbejder. Fair nok, men den artikel, du så præsenterer her, der er jo en høj eventrate. Altså, det, når man ligesom læser abstractet, så ser man, hold da op, der er mange events. Når man så går lidt nærmere til det, så ser man, at de fleste af de events, der er, det er kardiovaskulære kollaps efter intubationen. Ja. Er det intubationen i sig selv skyld? Nej, ja. Ikke i... Det er nærmest 60% af tilfældene. Det, er jo, det har jo måske nok noget at gøre med den medicinering, man tilfører patienten, inden man intuberer. Altså, så, der er en af mine kæpheste, der er, at man nogle gange... loader patienterne med samme doser, som man gør til en elektiv patient, selvom de har mistet halvdelen af deres blodvolumen. Der er det jo ekstremt vigtigt, at man på en septisk patient eller en nedblødt patient reducerer den der anestesimængde markant. Så den der eventrate kan ikke stå for sig selv, synes jeg. Altså, jeg tror, jeg ved godt, hvor du vil hen. Jeg tror, patienterne er ligeglade med, om de får hjertestop, fordi man doserer induktionsmedicinen forkert, eller om det er, fordi man fucker intubationen op. Hvis man kigger på hele det her, men du har jo ret, det her det er jo ikke udløst af intubationen per se. Det er proceduren, som indebærer både forberedelserne, anestesiindledningen, intubationen i sig selv, den efterfølgende overtryksventilation. Det hele proceduren, der medfører de her, efter min bedste overbevisning, ret chokerende resultater. Det kan godt være, at det er sådan lidt groft, men jeg plejer at sige, hvis din patient får hjertestop af din anestesiinduktion, så er det fordi, du har fucket op. Det er ikke meningen. Nej, men det er bare ikke... CO2-måleren, den redder bare ikke den kardiovaskulære kollaps. Det er nok mere det, der er min pointe. Og det var faktisk ikke så mange tilfælde med hypoxi. Der var nogen, det er der, når man undersøger 3.000 patienter. Men den store eventrate, den kommer fra kardiovaskulær kollaps, og det er ikke CO2'en, der redder den. Det er rigtigt, men det er mere et udtryk for, måske, at man har at det er et surrogatparameter for et system, der måske ikke er voldsomt flot kørende.
Eller meget syge patienter. også måske det, ja. Ja. Det er også bare spas. Ja. Ja da. Ja, hvad med... Jonathan! Ja, det er mig, ja. Hvad med dem, som er intuberede? Hvem var det? Er de anestesivære? Hvordan de intensiverer? Det er jo afhængigt af, hvordan systemet er i de lande. Altså nu så I jo, det var jo Australien og Storbritannien og centraleuropæiske lande og Sverige. Og det er jo meget forskelligt. Altså, nogle steder er det konsekvent anestesilæger, der gør det. Nogle steder er det intensivister, som kan være både kirurger og internmediciner og akutmediciner, der har en subspeciale uddannelse i intensiv medicin. Det er afhængigt af fra land til land. Så det er jo den der heterogenitet, der ligger i den her gruppe, som gør, at den eksterne validitet af studien er sådan lidt næh. Og så det vil også være lidt ærgerligt måske for kursisterne at høre, men det ser ud som om, at der var færre en lavere komplikationsrate, når det var specialister i anestesi, der er intuberet, end hvis det var bare reservelæger. Sorry. Og det vil også have 60% af dem, som Men det er jo også en systemfejl. Ligesom det er en systemfejl, man ikke altid har NT-dal CO2 tilgængelig, og ikke har tæsket sine folk til, at man skal bruge det hver gang, så er der også måske en systemfejl, hvis man lader uerfarne intensivister af den ene eller den anden eller den tredje specialitet stå og lave det her alene. Fordi en ting er at få røret i, det går heller ikke specielt godt. Det lykkes kun første gang i 80% af tilfældene. Men det til en side, så er der jo alt det her, som vi er begyndt at tale meget om de seneste par år, nemlig det her med at tage højde for den fysiologisk vanskelige luftvej, såvel som den anatomiske vanskelige luftvej. Og det er netop det, du siger, Jacob. Det er jo, hvad skal der til for, at vi kan få det her rør ned? Jo, men så skal de sgu nok bedøves og relaxeres. Okay, hvad skal jeg bruge til det, og hvor meget skal de have af det? Det er noget helt andet. Og også, jamen skal det være nu? Skal han have en transfusionspakke først? Skal vi have noradrenalin til at køre først? Eller hvad er det her, det handler om? Og det er altså ikke noget, man lærer i vild ejerskab en lørdag aften hen over køkkenbordet. Var der flere spørgsmål? Der lærer man så meget andet jo. Jo. Nå, mere. Måske herover. For den uskyldsreglen er alting rent. Jeg har et spørgsmål, eller en kommentar. Ja. Det er jo sådan set, nu kunne jeg mene, at vi også en kritisk patient står på reservelægen og er erfaren med et stamt, og lader reservelægen gøre det første kommunikationsforsøg. Men den aftale er så overklart, at den erfaren læge kan sænke det første kurs. Det vil jo så give en budgetrate på mindst 100%, men det er jo ikke udtryk for, at den står alene. Nej. Det har du fuldstændig ret i. Kunne man høre? Skal det gentages? Man kan jo sagtens stå, når man modtager en patient, siger Joachim, hvor man står med en reservelæge og en speciallæge, der modtager patienten. Og aftalen mellem reservelægen og speciallægen er, at reservelægen får et hug, og hvis ikke den er der, så bliver han skubbet til side, og så kommer der sheriffen. Er det rigtigt? Og det har du selvfølgelig fuldstændig ret i, at det tit er sådan, det foregår. Det er en praksis, man måske kunne anfægte, når man nu ved, at komplikationsraten stiger fra et eller andet sted, hvis vi nu bare er forsigtige og siger i 20'erne eller sådan noget, og så til måske over 50%, hvis man ikke lykkes med at intubere første gang. Så burde det måske være den mest erfarne intubatør med det bedste grej, på den bedst mulige måde på en patient, der er optimeret fysiologisk, inden man går i gang med indledet anestesi, der gør det. Det tror jeg nok, jeg ville foretrække, hvis det var min moster, der skulle bedøves. Og jeg synes også bare sådan halvafrundende, altså det her game, synes jeg, altså hovedoverskriften er, at der er mange veje til Rom, og det synes jeg, vi skal holde os for øje hele tiden. Og man bliver kun klogere, Hvis man læser lidt på det og diskuterer lidt, vi kan alle sammen komme til at synes, at vi ligger inde med sandheden, men
anfægte den og udspørge hinanden, ikke? Og, ja. Men jeg tror sgu, der er mange måder at gøre det på, og det er svært at skrive ned i fire punkter, som redder alle liv. Altså. Jamen, det kan man ikke. Jeg havde en australsk kollega, der sagde, there's a lot of ways to skin a cat, but you only get to skin it once. Og han har jo ret. Jeg synes, det jeg har lært af det her studie, som vi også lærte, da vi startede med at lave forskning på luftvejshåndtering præhospital, det er, at selv erfarne læger i veletablerede systemer i lande og områder, hvor man tænker, de er jo ligesom os, er måske ikke lige så gode til det, vi går og laver, som vi tror, vi er. Og for mig er det ligesom det, der er hovedpointen, det er, at hvis vi ikke måler på det, hvis vi ikke undersøger det, hvis vi ikke laver jævnlige audit, hvis vi ikke sammenligner, hvordan gør I, og hvordan gør vi, og hvad får vi ud af det, og hvordan går det vores patienter sammenlignet med jeres, så bliver vi ikke klogere. Og så er det jo spildt. Så jeg synes, den her artikel er sådan lidt en wake-up call, fordi man skal ikke tro, at det, man går og laver, det er i orden, bare fordi man ikke sådan lige har lagt mærke til, at det indimellem går galt. Man er nødt til at måle på det, ellers er det ikke state of the art. Jeg tror, det må være det. Det var det.